Halløj, og velkommen til en ny episode inden for Prison på Minecraft. Det ser sgu lidt forandret ud herinde i vores server. Og så spørger I sikkert, er vi gået glip af noget? Er I ikke gået glip af noget? Jeg er sikkert gået glip af et eller andet, men ikke noget rigtig særligt. Det eneste er rigtigt, at jeg er ranket op til Diamond, og jeg har fået en Diamond Cell, og jeg har en Diamond Cell over på den anden side. Og jeg arbejder på at komme op i en højere rank. Undskyld fordi jeg ikke har fået optaget noget tid, men det er fordi at der er ikke så meget igen at lave her på Minecraft. Det er mere sådan at høste og mine, og så håber man ranker op. Men nu skal vi prøve at se hvor meget vi kan få ud af den her video. Altså hvis nu vi går ind her, så kan man se at jeg har over 33 levels. Og det betyder at jeg faktisk kan opgradere mine sværd til noget. Hvis I ikke har prøvet at spille herinde før, så er der noget der hedder rødt enchant. Det er man kan godt sige det er en enchant der er dobbelt så godt som et normalt enchant. Der kommer ekstra ting på, kan man sige. Hvor er det nu jeg har det? Så jeg tror bare jeg tager et sats med at se hvad jeg kan få på den her. Okay, der fik jeg så lort. Ja, det her skulle jeg nok også regne med, det var noget lort. Ja. Last chance, come on. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil have den her. God dang it. Det fik jeg bare lort ud af. Men det skal man nok også forvente. Ja. Jeg prøver lige igen. Okay, det kan jeg så ikke. Så det gider jeg ikke. Jeg bruger ikke tid på det, det er spillet. Så det her er min anden celle. Der er bare sugar over det hele, og så er der en enchant table, så jeg pludselig gå ned i PvP-minen og enchant. Så easy peasy. Og så er jeg en anden celle, det kan jeg lige vise. Hvorfor gik jeg overhovedet herover? Det giver ikke mening. Hvad var det nu jeg skulle sætte sammen? Var det ikke bukserne jeg skulle sætte nu? Det kan jeg ikke huske. Det burde det der. Der. Og der. Hvad var det nu man fik ud af det her? Det kan jeg ikke huske. Tårne 2. Det er det. Ja, det er det. Men der sker sgu ikke så meget herinde på prison. Det er mere bare, hvor man skal dræbe folk og overleve og sådan noget. Og så høst. Det er bare pænt meget det, der sker herinde på prison. Så det. Og hvis I synes, at den her textpack, jeg er på lige nu, den er bedre end den, jeg havde før, så skal I bare sige det nede i kommentarerne, om I vil have den på, eller den gamle. Fordi at, det skal jeg lige vide, om I synes, det er bedst sådan her, eller anderledes. Herinde i min main cell, der har jeg en swimming pool, og ja, jeg har faktisk bare indrettet, og så har jeg noget sukker igen. Jeg er oppe på, prøv at se, hvis jeg skal skråstrege bal. Så er jeg oppe på 68 millioner. Jeg skal have cirka 30 millioner for at rank op til næste rank. Hvor en af mine venner er. Så, undskyld fordi jeg ikke har Monster Markus med og sådan noget. Men det er fordi jeg tænkte lige at jeg skal også selv lave noget. Wow. Nej, jeg rip! Nå, jeg er død. Men altså, det er sgu det, der sker. Rip. Men så er det godt, jeg har noget mere gear dernede. Det må jeg lige få fundet. Men jeg har sgu ikke Monster Markus og Pink Solbrille med i dag. Fordi jeg tænker sådan lidt, at det er også vigtigt, at jeg selv skal lave en episode. Så, altså, igen, som jeg siger, der er ikke så meget at lave igen. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal finde på. Prøv at skrive ned i kommentaren, hvis I synes, at jeg skal lave noget specielt af et eller andet. Fordi at herinde på prison er der ikke så meget at lave igen, fordi at det er sådan mere bare høst og sådan noget igen.
Rip mig. Når jeg også har sådan en pickaxe med rød enchant. Så. Det er da noget lort, det der. Hvem er det lige, der står og camper hele tiden? Nå ja, jeg har også fundet ud af en command, som man kan bruge. Det er en stor fordel. Lad nu være med at nakke mig, tak. Det er en stor fordel, hvis man er en af de lower rank eller jern. Så kan man skrive skråstreg AS, ikke? Så hvis nu man går ned i minen, så kan man måske, så kan man, hvis nu man sådan hugger en hvad hedder det, sådan en jernblok, så bliver den automatisk lavet til iron ingots, altså de der jernbarer. Ja, automatisk, hvis du skriver skråstreg AS. Det er en stor fordel, hvis I, og så kan I skrive det der blok der, hvor I kan få blok, sådan der. Ja. Men det kan I ikke, hvis I bare har normale iron blocks. Men jeg kan gå ned i black market og sælge noget, hvis det er. Så mener jeg også, at I kan få lov til at se, hvordan det ser ud. Jeg er ikke sikker på, om I har set det før. Det har I sgu sikkert på en eller anden måde. Så var det der svært. Rip mig. Rip mine ting. Rip. I don't... Fuck. Jeg er død. Er der ikke noget? Nej. Oh god. Så død jeg fandme. Med alt mit gode gear. Jeg kunne nakke om der, hvis jeg var klar på det. Douchebag. Og jeg hate ham der, hvis I sidder herinde på serveren. Hvad var det, man hed? Det kan jeg ikke huske. Fuck. Det kan jeg lige se på, når det er. Men fuck ham. Så må jeg bare lige til at enchant noget mere. Rip. Rip. Ind igen. Ej. Så I lige det der? Det der fik jeg lige på camp. Serban. Nej, noget. Det der. Det fik jeg fucking på YouTube. Det fik jeg lige. Rip ham. Det fik jeg. Han gik bare hjem døren. Men jeg... så skrev han hey. Det fik jeg på camp. Ej, det var sjovt. Men jeg går ned i black market, og så tror jeg siger det er det for episoden. Der er sgu ikke så meget at lave igen, så... Jeg ved ikke helt om... okay, jeg har godt nok meget. Jeg håber bare ikke, jeg dør. Hvis jeg dør, så flækker jeg. Men ja. Så må jeg tror, jeg optager en ny video, når jeg rank op til Redstone over there. Så... ja, det... shit, der er serpent. Haha. Tak. I got you on the cab. Little bit. Run. No freaking. I got it. Whoop. Hi. Rip ham. Det skal jeg også lige skrive der. Måske pink. Der var han. I will YouTube. Fuck, jeg skriver ikke. Nej, jeg skrev dig i stedet for fuck noget lort.
jeg har sådan lidt problemer, ja. Okay. Okay, skal jeg bare tage runnet, eller? Jeg har faktisk ikke noget at tabe, men jeg gider ikke tabe mine ting endnu. Så jeg ved ikke helt. Hej, fantasy. Rip, mig, rip. Jeg skal bare ned og sælge det, det er bare det, jeg skal. Rip! Hvorfor stopper den med at løbe? Hvis jeg dør, ikke også, så skal jeg alle sammen skrive ned i kommentaren, rip mig. Hashtag rip mig. Men det behøver ikke alligevel, for jeg overlevede. Det var alt for den her episode. Husk at smide like, subscribe. Og ja, der kommer link i description til alt muligt, så ja. Yeah. Hej hej!